dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler hun, hvor er hun glad. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Gid Helene længe leve, mor sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Se, om du kan puste den 6. Helene længe leve. Hurra, hurra, hurra. Og så langt. Det var du ikke god til. Skal vi prøve at ramme lysen? Det var en. Det var en. Ups. Ej, Det var fordi jeg troede, hun havde lavet det samme trick. Ja. Ej, godt ramt. Kom, pust der. Det er jeg kan gøre det. Yeah! Du kunne ikke tro, at jeg havde kommet med det der lys, der ikke kunne puste. Ja.